I dette eksperiment skal vi undersøge, hvilken betydning jordoverfladens farve har for stedets opvarmning. Her foran os har vi 2 kasser med sand i, hvor vi har lagt 2 termometre, og vi så selvfølgelig for, at sandet har samme temperatur, før vi starter forsøget. Så har vi også her 2 lamper. Og så har vi selvfølgelig 2 forskellige farver papir. Et sort og et hvidt, så vi kan se, hvad farven gør med temperaturen. Vi starter med at have de 2 kar her fyldt med sand, hvor vi har samme mængde sand, og sandet har samme temperatur. Vi starter med at tage vores termometer, og vi lægger dem i samme dybde i begge kar og samme sted i kassen. Så starter vi med at tage det sorte stykke karton og lægge over den ene kasse, og vi sørger for, at kartonet er i direkte kontakt med sandet. Det samme gør vi over i det andet kar, hvor vi sørger for, at det hvide stykke karton er i direkte kontakt med sandet her. Så tænder vi for lamperne over begge kar, og dette skrives ned i et skema, som vi har lavet her på tavlen. Vi måler temperaturen i hvert minut i 15 minutter. Vi ses om lidt. Som vi kan se her, var starttemperaturen for begge kasser 20,1 grader, og vi kan se her, da vi har fået skrevet alle vores resultater ned, at stigningen her for det sorte stykke karton er på hele 2 grader, hvor at kassen med det hvide karton kun har en stigning på 1,2 grader. Vi har i TienSpire sat vores observationer ind i lister af regneark, og vi har sat dem ind i en graf for ligesom at kunne få overblik over dem. Den blå prik her symboliserer kassen med det sorte stykke karton, og vi kan også tydeligt se her, at den stiger rigtig højt, hvor at i forhold til den orange kasse her, som så symboliserer det hvide stykke karton, også stiger, men slet ikke er i nærheden af det sorte stykke karton. Hvis vi går tilbage til vores observationer her, kan vi se, at det sorte stykke karton altså har en rigtig lav albedo, og det hvide stykke karton har en rigtig høj albedo. Men hvad er albedo egentlig? Ja, Laura, nu skal du høre. Albedo er tilbagekastet lys. Her ser vi solen, og her ser vi jorden. Solen kaster nogle stråler ned på jorden, og jorden reflekterer lyset tilbage igen. Så vil jeg gerne vise dig nogle eksempler fra hverdagen. Her ser vi en sol og 2 t-shirts. Vi har en hvid t-shirt, og vi har en sort t-shirt. Solens stråler bliver kastet ned på den sorte og den hvide t-shirt. Den hvide t-shirt reflekterer meget hurtigt strålerne tilbage igen, hvorimod den sorte optager strålerne, og det bliver rigtig varmt. Det er derfor, at den hvide den har en høj albedo, og den sorte trøje har en lav albedo. Men er det så derfor, at hvis jeg har en sort t-shirt på om sommeren, så bliver den meget varmere, end hvis jeg har en hvid t-shirt på? Det kan du tro, Laura. Her har vi 2 andre eksempler på en meget lav og en meget høj albedo. Den her albedo, det er lava, og den er utrolig lav. Lava optager stort set alt varmen og reflekterer næsten ikke noget tilbage. Her har vi sne. Den reflekterer stort set alt sammen tilbage. Den reflekterer 80-85%. Og det er derfor, det kan gøre rigtig ondt i øjnene at kigge ned i sne, når man står på ski, f.eks. Og man kan også godt risikere at blive solbrændt.